Ja, tak. Gå igennem røgen. Jeg vil gå midt i områderne. Nej, og ja, bare gå den vej der. AV. Ned one. Nej, Kisha. Det er jo ikke så det, du skal spille nu. Nej, Kisha. Han er... Nej! Bro, han løb bakken rundt om sådan en lorteting, mand! De skal fjerne den fra spillet! Jeg fik fucking stress, mand! Fuck, han tramper, mand. Dit fucking lille mand, er du fucking for min mor, mand? Har du aldrig fået fucking mælk af din mor? Det var modermælkesætning. Ja, det var det. Nej. Jeg synes stadig, det er fucking sjovt, at du en emo-face, og kan stadig ikke finde ud af at lave eyeliner. Altså sådan... Hvad fuck er det for noget at sige? Nej, men det er bare altså, sådan et halvt år, så havde du bare sådan eyeliner på hver dag, og du kan ikke finde ud af at lave det selv. Du har aldrig bare... Det er godt. Noget tid lavede det selv. Ja, det kunne man også godt se. Altså, det er jo ikke ondt, det er jo bare flex. Metal clip den. Nej, den gør det ikke. Bro, fuck, jeg elsker, man bare kan høre, du. Metal clip den. Men den gad ikke gøre det den her gang. Metal clip on the floor, metal. Say some more. Yeah, metal. Shake some more. Yeah, metal. Wow. Metal clip that. Men hvad? Nu går det godt. Er du klar, jeg har taget en bombe frem. Det føles ikke som dine kugler, men altså... Jeg kan godt leve med det. Hvad er det, du siger? Lick my ass. Okay! Shit. Олени вы американская фигня. Okay. I fuck America. Yes, please. Заткни рот свой, дура. Ja. Virkelig, at hans tær bliver kottet af i krigen. Hvilken krig? Det må jeg nok ikke sige højt. Han sover. Kan I høre det? Det er ret intens, det der musik, der er. Det er min bedstemor. Jeg savner hende så meget. Bro, det der med, at musikken bliver højere og højere. Hver gang jeg er her, så tænker jeg på hende. Vi ses, bedstemor. Nu eksploderer det hele. Vi ses, bedstemor. Sorry. Nu skal jeg lige fjerne min tårer. Vi laver et B-rush til A. Nej, ikke B-rush, undskyld, mid-rush. Okay, jeg tænkte lige shit, en tur vi skal på. B-rush for at komme af. Vi tager på roadtrip. Ej, okay. Og Philip kan ikke engang få en. Ham der kan jo alt, ærligt. Nej, men for det værste er, jeg ramte ham for 97 eller sådan noget. Det var kun fordi, jeg ikke var fuldt liv. Det er okay, skat. Det er okay. Wow. Det er bare den koldeste måde at sige Jeg godt skal nok give dig den ind om senere. Jeg ramte ham på 89. Hvis du spiller godt, skat, så får du en finger i nummeren. Yay. Sidst var det ham der Smoke Trees. Okay, så jeg har styr på det. Han one-tappede mig bare lige i 10 sekunder, så var jeg Ja, men jeg one-tapper hans 10 sekunder nu. Gør det. Det bliver livsur over på en fair play. Jeg kan ikke finde ud af det, så altså, jeg vil gerne se det. Keisha, hvordan kunne du ramme en af dem? Jeg blev ikke af headshotet, da jeg peakede. Jeg prøvede at hjælpe dig, mand. Det er også bare famous last words, da jeg peakede. Yep, nu ved jeg godt, hvad der gik galt. Ja. Nå, okay, han smurfer. Det giver bedre mening. Med ham der. Hvad gør han? Hvad gør han så? Hvad gør han så? Han er pædofil. Og ham der. If we win, I'm gonna send some big boy stick. Hvad? Wow, du har ikke kill. Nej, ved det mig? Fucking dumbass, mand. Nej, jeg vil sgu ikke have en fucking med 10.
Du er 7 HP. Og jeg har også en drøm. I have a dream. I have a dream that someday the girls can get the AK with 7 HP. I have a dream that girls don't get called female. I have a dream that you just don't think they are cooler than girls because they take the fucking AK. I have a dream that you fucking get cools. Nej, så dårlig må han ikke være. Nej, det skulle du lige. Jeg vil gerne sige, at han var dårlig, ikke? Men skal fuck bare det der. Jeg bliver blevet taget på 2 sider, bro. Jeg gik i panik, okay? Så sket er sket. Du plejer ikke at gå i panik. Du plejer at være glad for det. If I bought up, where should I go? Mid. Okay. Careful push. I'll stay this time. Meget fedt at købe over på det her mand, uden at vide, hvor du skal hen. Alligevel. Det er confident. Det er fandme en hård type. I'll take a ramp with Patrick. Vi tager rampen, Patrick. Yes. Fucking Patrick. Wow. Why is Patrick a bitch? I hate fucking Patrick. Der er jeg fandme ild med lige. Så der er jeg fandme ild med. I go mid. I got B with Patrick the lover. That means it's gonna smell like fish, honey. Holy shit, det er crazy sagt. Det var fedt for sjovt. Fordi mig og Daddy gav den fælderen hele tiden. Mig og Daddy. Fuck en sætning alligevel at fyre af. Du Ja. bliver... Hvad laver han? Han bliver ved med at... Nej. Sådan. Bro havde 1 HP. Bro har 1 HP. Nej, der er no way. Nej, der er no way. Han har 1 HP liv. Fuck, nej. På højre side. Højre. Der, Nå, højre. hvad? På højre bag dig nu. Bag dig nu. Der er han. Bare kør. Bare kør det. Tryk A! Ej. Du når det ikke! Bare løb! Tag kniv frem, løb. Ved du hvad? Det Det er godt nok det sjoveste, jeg har set det der. Det er ligesom at... Jeg troede lige, jeg fik en deagle. Bro, så lige... Nej! Fuck, hvor er det sjovt. Wait. They don't love Sig det in-game, der. Sig det in-game. I dare you. Wait. They don't love me like I love you. Det gør jeg ikke. Altså, jeg kan ikke gå bagud, så nogen skal kunne ikke en del. Fuck, du killer picker dog. Gå væk, de er der. Den vej. Gå væk, de laver Astralis! Det er... Hvordan taber man der ikke? One church. Nej, løb ind i den. Sagde du lige, jeg er bedre, og så løb direkte ind i den. Fuck, det er sexet. Remember bomb orange? En short. Nice, I love you. Yes, og de er... Oh my fuck, man. Where are you from? Denmark. Oh, Dania. Hvad? Danja. Åh, ja, Danja. Why are you crying? Hvad var det jo? Så var der ikke noget. Nice baby. I love you. Okay, der er ikke nogen, der går i. Vi regner med, at det er rush, eller hvad? Det er B-rush, det er fint. Okay. Jeg er i fight med min ven! Der er B-rush for helvede. Ja, men jeg er i fight! But I wanna die. I like yellow. I can't.